Jeg har lige fået en tommel op af en kørelærer, som jeg faktisk var lidt i tvivl om, han vil erkende eller synes om, eller hvad han vil. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Det er hermed fredag for mig og mandag for dig. Godmorgen. Jeg håber, du har haft dig en god weekend. Jeg håber, du har haft en weekend, der er værd at huske. Jeg håber, du har haft en weekend med nogle positive oplevelser i, og aldeles ikke de der slikative oplevelser. Det gider vi sgu ikke, du. Nej, det gider vi ikke. Det er vi for fornemme til, og vi er slået fra. Fedt. Let's roll. Let's roll out. Som Optimus Prime ville have sagt, hvis han havde været her. Og det havde det var han så ikke. Hvilket er lidt underligt. Ej, det er egentlig ikke underligt, Brian. Han ikke lige er her, da han er en fiktiv, animeret dimsedut. Nej, ja. Cut out. Jo, det går det med dig, det er fredag. Jeg har en afmelding på min morgentur. Men barnet skal så med hjem. Og i går, der havde jeg en afmelding på min eftermiddagstur. Hvor barnet ikke skulle med hjem. Der er ikke så meget at sige. Der kommer bussemand. Og det er fredag, man kan se det på ham. Jeg kom en halv time senere i sengen, jeg plejer. Fordi jeg sad og lavede et vlog i går. Og så lavede jeg også lige noget andet i går. Jeg havde lavet den her i weekenden, der optog jeg en video til en gruppe, som jeg er... En gruppe, som hører til firmaet, men jeg har startet det. Og der er ikke rigtig nogen, der har lyst til at gå ind og være administrator, eller lyst til at være medadministrator, eller noget som helst overhovedet. Så jeg sidder og mutter sig alene på den her. Og det irriterer mig sgu lidt, at der ikke rigtig er nogen engagement fra andre. Og den anden, som jeg startede det op med, valgte at finde en anden arbejde. Det skal man også have lov til. Det er slet ikke... Det er slet intet galt i. Udfordringer skal til en gang imellem, og det var det, den søgte, og det fik den så. Nu kører den norske fjelle og tyske fjelle, eller hvad det hedder. Hvad hedder det dernede i Tyskland? Tyske bjerge og norske fjelle. Det lyder meget bedre. Ja, det ved jeg sgu ikke. Den kører i hvert fald bare i Utland. Er tit oppe i Norge og hygger sig derovre. Så det er sgu godt nok, du. At den lige får testet sin kunde af. Så nu er jeg mutters alene om det. Hej og velkommen til Webstrup Turist fra Rathollernes Kaffestue. Ja, og til jer fra Hobro Minibusser, velkommen til. I er selvfølgelig en del af firmaet, men nu er det jo ligesom her, det hele det starter, ikke også? Lad os starte det, ikke også? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige, vel? Altså, jeg vil bare byde de nye velkommen, de gamle, der har været her længe nok, som jeg kan få sagt velkommen til. Og så vil jeg bare gerne informere de gamle om, som ikke er en del af firmaet længere, at de gerne må afmelde. Så har jeg gjort mit, så har jeg sagt det, ikke? Og mit navn, det var Brian. Og jeg er ikke talsmand, jeg er ikke... Hvad er jeg egentlig? Altså, jeg er en buschauffør ligesom dig. Og jeg tænkte, vi her, her i firmaet havde brug for et sted, hvor vi kunne kommunikere, snakke sammen, dele ting, vi har lyst til at dele. Altså, nu er det ikke bare kageopskrifter og den slags, jeg tænker på, og ikke noget med olie og forskellige smørmidler og sådan noget. Altså, det er forskellige smørmidler. den lader vi lige fare. Smør godt, kør godt, er det ikke sådan der? To fingre i bussen, og så kører filen. Sådan noget siger vi ikke, Brian. Jeg håber lidt, at I kan komme til at bruge den her side til noget, i en eller anden forstand, med at snakke sammen, gøre noget med hinanden, altså kommunikere på kryds og på tværs, og så slå jeg løs ned i kommentarfeltet, så slå jeg løs ned i de forskellige ting og sager hernede, post nogle videoer, kom med noget sjov spas, lad os alle sammen grine, og lad os have det sjovt. Det er ikke, bare lige for at understrege det, det er ikke til at svine nogen til. Jan Jacobsen er ikke en del af den her side her, men det er ikke ens betydning med, at vi skal svine ham til herinde. Det kan vi gøre ansigt til på ham, hvis vi har noget skulle sagt til ham. Det er sådan, jeg gør det. I det hele taget ikke svine nogen til herinde. Man går til dem selv og fortæller dem, hvordan du har det med det. Det gør jeg med Jan, for eksempel. Når jeg ikke gider høre på Jan, så går vi på klingerne af hinanden. Sådan kan det gå. Bare lige for at fortælle, at det her det er ikke sted, hvor vi jorder nogen, eller er onde ved nogen, eller kører efter nogen, eller noget. Så kører bus efter nogen. Ja, det gør vi så altså. Men forstå mig ret for helvede, ikke? Nu kører jeg bare, du ved. Kører jeg dig, okay. For helvede, idiot. Det kører så godt, at vi har fri til sommer. Og der er en sommerfest, og der er en vinterfest. Den hedder så jule-tam-tam. Jeg glæder mig til at se jer ved begge festivitasser. Lad os få gang i det. Ikke også? I stedet for bare at sidde derude og fise husleje. Hvad fanden er det for noget? Det vinder I sgu ikke noget ved. I kunne jo få nogle fede kollegaer, ikke også? Tænk over det. Husk at hilse!
når jeg kører forbi mig. Ellers så smager jeg næste gang, jeg ser. Jeg har altid udstyret med baseballbat. Så lad det. Tusind tak, fordi du kiggede ind og kiggede den her video og sådan noget. Smid kommentarer ned i feltet, hvis du har noget at sige, så kan jeg altid lave en ny video til dig, hvis du ikke forstod det første gang. Smørende. Moin, jeg er fløjen. Hjem i køjen. Godnat. Hej, mit navn er Brian, og det her, det er Retstuernes kaffehold... Det her, det er Kaffestuernes retholdningsparkeringsplads. Og velkommen til dem, der ikke er smuttet. Hvilket er sådan en lille side hent mellem ribbenene. Bang! Hej, velkommen til Kaffestuen... Hej, hej. Velkommen til Retstuernes kaffehold. Så det synes jeg kunne være mega fedt, fordi ellers er det faktisk bare lidt fjollet at have den her hjemmeside, fordi der kommer ikke rigtig noget op ad den. Tina! Tina, hun er god til at poste, ikke? Men det er julefrokost, og det er sommerfest. Husk at vink, når vi kører forbi hinanden. Jeg gider ikke det der surmine pis der med, at du kører rundt og kun har skyklapper på og ser ikke en skid, men hvad fanden er det for noget? Du skal have øjnene på vejen, og så skal du også have øjnene på de køretøjer, der kommer imod dig. Det kunne jo eventuelt være mig. Kunne køre ind i dig? Smager dig? Men det gør jeg ikke, fordi det er ikke mit køretøj. Kan I vide, hvordan det egentlig ville se ud, hvis det var, at to webstrupper kørte sammen? Hvilken forsikring dækker sig? Og sige hej, og sige, hvad fuck skal I sige? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, hej, og velkommen til de nye. Velkommen til de gamle. Velkommen til dem, der ikke er smuttet nu, efter de har meldt sig ud af firmaet. Det er bare sådan en lille hint. Ikke? Altså, vi har været gode kollegaer og sådan noget. Altså, I ved. Og ja, det er mig, der står for det her. Ja, det er mig, der ligesom har sat det her op. Det ved jeg godt, men jeg har bare ikke den ting, der gør, at jeg kan smide folk ud. Hvad siger buschauffører? De siger ikke bare dyt hele dagen langt, vel? De snakker. Der er faktisk rigtig mange af jer, der snakker i mobiltelefonen, vil jeg bare lige sige. Jeres kæft står altid åbent, når jeg kommer forbi, og det er kraftigt ikke, fordi I sidder og æder kaffe og fluer og kage og fluer. Så jeg ved ikke lige, hvad I har gang i, men I har gang i noget, der er sådan... Jeg ønsker jo bare et eller andet sted, at vi alle sammen er en del af det her, og byder ind alle sammen, sådan, så det ikke bare Brian, der poster en masse mærkelige videoer, hvilket jeg er rigtig god til, fordi jeg kommer ind på shorts og stories og TikTok og alt muligt. Får jeg på de her mærkelige videoer, der bare refererer til noget bus, noget bil, noget hastighed, noget et eller andet vejhul og hvad der nu ellers er. Men jeg er på vej den vej der. Jeg er på vej ud efter min første skolebarn, og det, så sidder jeg bare mutters alene på den der opgave der. Hey, hvad sat? Hej på dig. Og hun ser så glad ud, hvad morgen det gør. Hun bare overhovedet ikke, hun er bare... Slap nu af, man. Smil til verden. Kunne jeg finde smil tilbage? Oh my fucking god, man. Again. Lige nok hendes skalle der fra morgenstunden. Det kunne være fedt. God. Du er en bums, der ikke giver hils. Kan I huske, at i går, der sagde jeg, at min lille lave pige, hun skulle til eksamen. Eksamen. Kan I huske det? Kan I huske det? Kan I huske det? Sagde jeg og spurgte jer. Kan I huske det? Så var det jo, jeg sagde, kan I huske det? Yes. Og ved I hvad? Hun var så glad, da hun kom ind i vognen. Jeg spurgte hende som noget af det første. Hvad så? Hvad fik du? Jeg fik 10! Det var hun mega glad for. Og så synes jeg jo bare, det var dejligt. Hun kom op i et emne, der hed spil. Så sidder jeg bare straks og tænkte, det var da noget mærkeligt noget at komme op i. Jeg er mystifistisk nærmest at komme op i nærmest. Men det kom hun altså op i. Tjy! Skønne. Jeg har afleveret alle mine skolebørn. Jeg samlede skolebørn op af bagen. Selvfølgelig har jeg gjort det, men jeg var lidt ivrig for at fortælle om min lille pige. Selvfølgelig var jeg lidt ivrig for at fortælle om det, fordi hun var jo så glad og så stolt over, at hun har fået 10. Og jeg synes, at det er mega fedt, at hun har fået 10. I mundtlig engelsk. Mundtlig engelsk, ja. Det var mega fedt. Og så, som en af hendes far gik og snakkede om i går morges, hun kunne godt nøjes med et 11,9, hvis det var, at de havde sådan et til hende, men 10. Det var også okay. Det kunne hun godt acceptere. Hun var mega glad. Og det er sjovt nok, når man så spørger hende. Så er hun faktisk svært ved, fordi nu har hun ligesom... der er styr på det der. Nu ligger det væk. Bare høre. Alle de spørgsmål, jeg stiller. Jamen nej, det kan jeg ikke huske, hvad jeg sagde. Jeg kan ikke huske, hvad jeg svarede. Jamen, kan du ikke bare sådan tage noget fra hjertet af, så? Hun er mega svært ved at forklare det. Og jeg forstår det også godt, fordi nu er den overstået. Så kan man bare tage, og så kan man bare lægge den væk, og så har ikke brug for den lige forløbig. Og dagene, de skrænker sig ind til sidste dato, hvor jeg skal køre med hende. Jeg glæder mig ikke. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg er faktisk... Og hun har også selv sagt, at hun glæder sig faktisk heller ikke, fordi det bliver trist. Det bliver trist. Det bliver meget, meget trist.
Og det synes jeg sgu, det gør. Så det er en lidt hård tid, vi går i møde. Jeg skal sige farvel til min første skolepige, og jeg skal sige farvel til min lille læbpige. Og jeg ved, at jeg ikke kommer til at se en stor skoledreng, som er valgt at begynde at køre knallert. Det skulle vist også være hans sidste skoleår. Og jeg tror vist også, at der er en anden en, eller også så har han en klasse, en skolegang mere. Men jeg ved ikke, om han kommer tilbage så, når sneen begynder at falde igen. Fordi så ved jeg, så er de svært ved at komme frem, også selvom vejen nemlig ryddet. Jeg kan huske, at han gjorde et forsøg, og det skal han have. Men det tog ham jo dobbelt så lang tid om at komme i skole, og den fik ikke ordentlig vejgreb. Og ej, det var noget værre noget. Han kørte med to fødder nede hele tiden. Men det var vist bare det, jeg ville lige sige nu her. Så min lille pige, hun fik 10. Og et stort tillykke til hende med det, for det er IMM godt gået. Jeg tror vist nok også, engelsk i folkeskolen var de ikke imponeret over. Engelsk i HG derimod var de imponeret over. Der mener jeg, at jeg fik 10. Men i engelsk, der fik jeg i folkeskolen, der fik jeg ikke særlig gode karakterer. Jeg har generelt ikke særlig gode karakterer. Jeg tror, mit gennemsnitskarakter, jeg kom ud af HG med, den lå på 5,6 eller sådan noget. Altså, det er jo ikke engang nok til bestående. Og du skal huske, det er efter 13-skalaen. Så det var ikke noget at være begejstret for. Du har bestået, hvis du har fået 0,3. Men det er jo ikke lige noget, hvor du kommer ind og siger, hey, hvad så virksomhed, vil I have mig? Maja, hvad har du fået i gennemsnitskarakter? 5,6. Oh yeah. Og det går kun ned af derfra. Fordi jeg er sådan lidt, woo! Det er derfor, det her job her, det passer sindssygt godt til mig. I den periode, hvor jeg sådan ligesom kan sidde her alene, der er kuk-kuk, og så snart kunden stiger ind, så køler vi lige ned. Snart kunden er ude, så er vi oppe igen. Men altså, fordøren, Brjanovic, du er tussi. Ja, jeg ved det godt. Det er fej. Det er fej. Jeg har en stjerne. Jeg kører med en stjerne på 15,5 km siden start. Og alt i alt har jeg kørt 53 km. Og jeg kører på en 9,1. En gennemsnitshastighed på... nu er jeg oppe på 9,2. Nederen. 39 km i timen gennemsnitshastighed. Man, vi har stjernen. Oh yeah. Nå, vi ses senere. Kan I hygge jer og holde jer munden, indtil vi ses igen. Og der skal ikke tankes for det fredag, så det gør vi på mandag. Så må vi se, hvordan det går. Og hvor godt det ser ud og sådan noget. Men nu skal jeg nok score noget her på vej ned den anden side herovre. På den anden side af bakken her. Vi kører lige hen over en bakke her. Og der er ingen bag ved mig. Og det er det, der er fordelen herude. På det her tidspunkt, der plejer som regel ikke rigtig at være nogen bilist eller noget som helst. Så det giver mig fri mulighed for at bare tage det chiller. Og det her, det er ikke chilleren. Det er bajer eller telefon. Altså. Jeg laver det brænd. Hvad så? Ja, det er mega godt at høre fra dig, mand. Længe siden. Okay, godt. Ej. Du er da ikke særlig flink, når du bare ligger på efter. Ja, det er mega længe siden. Okay, godt. Hej. Du er syg, Brian. Ja, jeg er syg. Og jeg kan lide det. Jeg har samlet min pensionist op, og jeg har sat dem af, og jeg er nu på vej hjem. Jeg er... Det ved jeg ikke. Altså, jeg er på vej hjem, ikke? Og det er så det, jeg er. Og så gør jeg det. Og så vil jeg vente til... Det var utroligt. Hvad, min hjerne, den er helt blank for at snakke om. Det kan ikke passe. Højspændingsledninger, faldfærdige hus, vindmøller, biler, dæk, nummerplader, træer, nåletræer, blade, løvblade, løvtræer, asfalt, kantpæle. 8,9, 8,9, 8,9, 8,9. Jeg er på vej hjem. Jeg skal hjem og redigere. Det ved I jo godt. Jeg skal hjem og redigere, selvfølgelig skal det. Så håber jeg ikke, at jeg bliver forstyrret af arbejde. For det gider jeg faktisk ikke. Og jeg er lidt i tvivl, om Überfyrsten har lagt en pause ind, eller om han virkelig er så nuttet, at han gør sådan noget, selvom han har fået fri. Der er lige en, vi skal hilse på. Han så ingenting. Jo, han nåede at se det. Og så får jeg konstant skæld ud af de der pensionistfolks... Hun bor i Tjerndrup, og hun arbejder i Sultrup. Hun kører igennem Skørpenge og møder mig stort set hver morgen, siger hun. Og så siger hun, nu kan hun altså ikke gøre det bedre, fordi nu har hun vinket helt op i forruden. Sådan her. Helt op i forruden. Og så siger jeg, altså du kan altid gøre det bedre. Ud af vinduet. Jeg gør ikke, altså, der er ikke ret mange biler, der kører rundt med en flagrende arm. Så hvis du vil hilse på mig, fordi jeg ser busser. Jeg ignorerer små køretøjer, som jeg ikke holder i måsen af. Alt andet, det skal jeg ikke koncentrere mig om. Det er jo ligegyldigt, om det er der eller ikke er der. Så længe jeg ikke skal overhale, så længe jeg ikke skal foretage mig noget. Nå, men det var sådan set bare det. Hun var lidt utilfreds med, at jeg ikke finkede hilsen, når hun endelig hilser. Og det kan jeg godt give hende ret i. Og jeg er ked af, at jeg overser sådan en, fordi sådan en vil jeg gerne hilse på, fordi hun er faktisk en smadret sød pige, eller dame, eller kone, eller kuden, eller gammel kuden, eller kuden.
eller kuden, eller gammel kuden. Jeg tror, hvis jeg efterlader midt i noget, så er det fordi, at mit hoved er bare ikke funktionelt der. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det går ud på. Jeg føler mig ikke syg og sløj eller noget som helst. Jeg føler mig ikke... Nej. Jeg kørte, jeg skulle lige lidt på rutsjen, jeg troede, jeg havde en kobling hernede, så jeg troede efter kobling og bremse, fordi jeg sad og fedtede lidt med noget, som jeg ikke skulle fedte med, når man kører. Så kører jeg op mod et kryds, hvor jeg sidder og kigger på en kloakslue, og kigger den vej, kigger over på manden, han sidder og kigger, hvad laver du? Jeg viste ikke noget som helst, jeg sad med det her nede, hvor man ikke rigtig kunne se, hvad jeg lavede. Og jeg ville selv blive irriteret over det, hvis det havde været mig. Men han var åbenbart en VVS, og han har højst sandsynligt god tid, fordi de er lige for fri klokken 12. Og han er på vej hjem, og jeg er ikke på vej hjem. Next big car blink. Så 8,8. Yeah. Ej, nu siger jeg 8,9. Jeg nåede lige at se det. Yeehaw. Så det der med, så kommer man ud nu her, ikke? Og så har man den her tendens til at sidde og være lidt tungere i foden, fordi det er længe siden, man har været ude og køre, og man har ikke lige fået en helt balance endnu. Så det koster også noget brændstof lige at finde momentet. Fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat. For der er så meget at se nu, så meget at se nu. Når jeg skal ikke hjem i nat, i nat, i nat. Ja, vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Når vi går ikke hjem. Nå, bortset fra det, så er en fed sang. Den kunne jeg faktisk godt høre lige nu. Damn you! Et eller andet. LOC! Altså, det er jo ikke... Han er ikke træls, fordi han laver et godt nummer. Han er god, fordi han laver et godt nummer. Han er bare træls, fordi han har givet mig... LOC, jeg mente ikke så. Undskyld, LOC. LOC, undskyld! Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Når vi skal ikke hjem. Ja, så fed en start. Ja, det er en fed start, den her sang, Nå, jeg er på vej over for at hente min pensionist, og det vil jeg så gøre. Og så ses vi senere. Og så går jeg stærkt ud fra, at det her regnvejr her, det holder op igen. Den ene gamle kur, hun er så begejstret, så snart solen den skinner, så har vi noget at snakke om. Når solen ikke skinner, så har vi også noget at snakke om. Jamen, jeg synes sgu ikke, det er så spændende at snakke om vejret hver evig eneste gang, vi stikker hovederne sammen i en gammel kvindemenneske. Ej, man bliver sgu lidt irriteret og frustreret over det et eller andet sted. Hvorfor skal det være vores samtaleemne hver gang vi ses? Altså, der er sgu da så meget andet at snakke om. Nej, det er godt nok dejligt, solskinner det. Det har den gjort hele morgenen, har jeg bemærket, ja. Og det er godt nok dejligt, skyerne de er. Og det er godt nok dejligt, og det er godt nok skyerne er hele dagen. Man skal ikke bruge for at snakke om vejret, mand. Find noget andet at snakke om. De gamle kuren. De gamle buser. Vi ses senere. Are you fucking kidding me? Så vil jeg sige, at jeg ikke tændte den, dengang jeg lavede den optagelse der. Fedt. Jeg er ikke sikker på, at sidste optagelse blev god, så derfor laver jeg lige den her optagelse. Jeg har spist, fået redigeret og luftet hund, og er nu på vej over efter min pensionister. Der er noget inde i mig. Jeg ved ikke, om det er følelsesladet eller hvad det er, men der er noget, det gør bare noget ved mig. Og hvad det gør? Jamen det er, når jeg ser for eksempel et udrykningskøretøj foran mig, og jeg er den, der holder ind til siden, og de andre bilister ikke registrerer den faktisk, før den op på siden af dem og blinker lys lige ind i skallen på dem. Da jeg trukket så langt ind, jeg overhovedet kan, uden at synke i. Det giver mig kuldegysninger at hjælpe redningsfolk, eller at modtage god respons, god trafik, noget. Jeg har lige fået en tommel op af en kørelærer, som jeg faktisk var lidt i tvivl om, han vil erkende, eller synes om, eller hvad han vil. Og han synes sgu, det var god. Det var sådan lidt... What the... Det var sådan lidt... Gør du grin med mig? Gør du nej mig? Nej, fordi symbolet, det var sådan her op i vindueskarmen. Op, mand. En tommelfinger kan kun vende to måder. Den kan vende op, og den kan vende ned. Og jeg fik den op. Og jeg var bare sådan lidt... Jeg kommer kørende op mod T-kryds, hvor kørelæreren kommer ind fra et byzone. De går fra 50 til 80, så spørgsmålet bare, hvor hurtigt de accelererer. Jeg kigger mig til den ene side og kontrollerer, at der ikke kommer nogen. Jeg kigger mig til den anden side, og jeg har sat blinkeren i gang. Ja, 150 meter før, hvis ikke mere. Før jeg kommer op til det her T-kryds. Så min blinker den er i gang, i det jeg får øje på den der sort bil, som er en BMW, hvor der sidder en kørelærer og en elev i. Og jeg kigger til den anden side. Jeg kigger på BMW'en for at kontrollere, hvad hastighed kører den med. Jeg kigger på den anden side igen og kontrollerer BMW'en. Jeg konstaterer, at jeg kan godt køre den her rullende op og rundt og igennem. Og da jeg kommer derop, så regner jeg med, at jeg får en true næve eller en hvad har du gang i?
oplevelse med to poter op i vindueskarmen eller andet. Jeg fik en tommelfinger. Fordi jeg holdt den rullende og konstaterede og orienterede mig. Jeg ved ikke, hvad der gjorde, at han synes, det var godt. Men jeg var væk fra vejen, inden de var deroppe, i stedet for at komme langsomt derop. Så jeg holdt den rullende, sparet brændstof, for det var mega godt allerede der, ikke? Og så kom jeg rundt, og det var en kørelærer, hun i købet. Og igen, det er så bare det her, hvor en kørelærer over for mig indikerer, at erhvervskørsel er altså bare lige lidt mere forudseende, end en privat bilist er. Han sidder jo med god ro i sind og kan orientere sig om, og han kan se mig. Jeg kigger til den ene side, kigger til den anden side, kigger til den ene side, og kigger til den anden side igen og holder den rullende, blinker. Sætter godt nok farten lidt ned, men ikke så meget, at jeg skal sådan snegle mig hen over den. Så jeg bruger hele svingen, så jeg holder farten, og ikke skal have særlig meget fart af. Det synes jeg er tossiblæret, at jeg et eller andet sted får en tommel op af en kørelærer. Det fortæller mig jo bare, at jeg ikke er på afvejen, når jeg gør nogle ting og sager en gang imellem. Det synes jeg er nice. Det er jo nice nok, ikke? Nå, jeg hopper med mine pensionister. Vi ses senere. Men det giver mig bare kuldegysning. Jeg ved ikke hvorfor, og det var sådan set det, jeg vil frem til. Når jeg får de her positive, gode oplevelser i trafikken. Det er noget mærkeligt noget, men det har det altid gjort. Jeg vil bare lige sige, at jeg har hentet mine pensionister. Nu har jeg afleveret dem igen på deres egen adraske i Bosnielski. Ja, Bosnielski, Baradotski, noget. Og så vil jeg lige sige, at jeg har fået ham, den lange dreng herovre, havde Sundvej 11. Jeg siger bare, tuk-tuk bliver aldrig fedt, uanset hvor meget I gejler dem. Nej! Og det der, det var en gammel puk, hvor sædet det rykket baglandet, så han sagde sig. Det var fedt, det der. Det kan jeg godt lide. Det var, det var lier. Det var lier, det der. Jeg er ude at køre. Nej, nu gik den stå. Hvorfor gjorde den det? Kunne den ikke mere? Eller må han ikke larme op i sit eget kvarter, eller hvad sker der? Det ved jeg ikke. Den løb tør for brændstof. Jeg holdt dem op med larm. Det kunne være, han har puttet æder i, så og så går motoren i stykker. Det er ikke fint, han gør det. Og jeg kører over og henter ham drengen her, og så får jeg ham kørt hjem. Det tror jeg, han bliver glad ved. Så vi ses senere. Jeg har fået kørt det lange hylst over fra Hadsundvej 11. Og nu er jeg på vej over mod Skibsted, hvor jeg skal hente en bitte fyr på Wheels on Wheels. Sidste fredag, der afleverede jeg ham over hos hans mutti, som var flyttet og havde fået ny adresse. I dag er det over til far, og far bor stadigvæk samme sted, hvor far han bor. Kør lige den bitte fyr der. Må vi se, om han er spændt og tændt på den musik eller ej. Eller om han er bare sådan en balama i dag. Sidste gang der var han sådan lidt utilfreds, og alligevel var han sådan lidt, og så var han lidt, og så... han var svært at finde rundt i, synes jeg. Vi ses senere! God created the heaven and the earth was without form and void. Det var sådan et eller andet. Det er lige mig. Jeg tror ikke en ny tur. Og jeg fik min skoletur ud dengang, da jeg fik min... fordi der var nogle forbindelsesproblemer, åbenbart. Så jeg spyttede lige to ture ud i mosen af hinanden, da jeg endelig fik forbindelse. Og det er ikke så godt. Det er noget pølse, når man gør det. Så tror de måske, at man er foran inde ved NT, og det duer sgu ikke. Der. Fordi så begynder de at sende ture ud, som man ikke kan køre. Man ikke har råd til, ikke har tid til. Jeg har to opsamlinger. Tre børn i alt. Så dem kører jeg over hende. Jeg tror ikke, jeg får voldsomt tidligere fri alligevel af den grund, men... Lad os komme i stedet. Lad os få noget musik på, få noget fart over feltet, og så ses vi senere, når børnene lige sat af. Så skal jeg have weekend, så skal jeg handle ind. Jeg skal alligevel en del ting egentlig. Jeg skal op til min hundeveninde i morgen. Det kunne være, jeg skulle prøve at vlogge det på det andet kamera, end det jeg er vant til. Det kunne godt være, vi lige skulle det. Der er kønnen sådan set godt ved, at vi sådan prøver det ikke i væsen. Højt løgn. Vi ses senere. Hej på dig. Hej på dig. Hej på mig. Hej på Andersen. Han har ingen sodavand, derfor er han en anden. Jeg har fået sat alle mine børn af, og så mødte jeg lige Timmy-bror herovre på den totalt lokale brændstof-tankstation, hvor han kommer af til for at fylde brændstof, sjov nok, på brændstof-tanken på sin lille Sprinter. Hvad er det? Det er en Vito. Det var ikke så meget, det skulle dreje sig om. Jeg har fået samlet børn op, jeg har fået sat børn af. Der var tre børn, det var alt. Og alligevel... Så er klokken 15.57. Den ville have været 15.47 eller sådan noget, hvis jeg ikke lige havde stoppet op og brugt 10 minutter sammen med ham. Men han havde en kunde i Aalborg, der stod og ventede, så han var jo nødt til at ræse med det samme. Men det var hyggeligt lige at se ham igen, fordi vi har ikke rigtig haft tid til at snakke, fordi tingene ikke rigtig passer sammen. Så det var lidt hyggeligt at sige hej til ham også. Så jeg er på vej hjem af. Jeg vil hjem og holde weekend, og så vil jeg sådan set ønske dig en rigtig god mandag. Forhåbentlig en fortsat god mandag, fordi du har haft en god mandag indtil videre. Hvad er nu det for noget pjat med den pige, der sidder der og laver? Der sidder gudhjemme også en der. Hvad fanden er det for noget? Jeg skulle åbenbart være moderne. Jup. Jeg vil bare hjem. Ja, det er så ikke helt weekend. Jeg vil streame søndag, og så vil jeg et eller andet lørdag med min hundeveninde. Men jeg skal lige have ringet til hende og spurgt,
Hvornår starter vi egentlig? Det tror jeg ikke lige, jeg har fulgt op på. Hvornår kommer din kursister? Det kunne være rart nok at vide et eller andet sted, så man ikke står med hårdt i postkassen. Nå, din kursister er allerede, og jeg kommer en halv time for sent. Ej, sådan spiller klaver sgu ikke. Det bliver nødt til ikke at spille sådan. Sådan bliver nødt til ikke at spille. Jeg vil ønske dig en rigtig, rigtig dejlig mandag. Hvis jeg ikke har gjort det, så gør det lige igen. Eller hvis jeg ikke har gjort det, så gør det lige. Og hvis jeg har gjort det før, så gør det lige igen. Det er det, jeg mente. Jeg tror, jeg har en klem buff, der sidder og bjeffer. Det har jeg sagt, hun skal lade være med. Jeg gider kraftedeme ikke, at hun bjeffer. Der bor også andre folk her i nabolaget. Og hvis vi flytter ind i en lejlighed, så vil jeg gå fuldstændig spedalsk, når jeg kommer hjem og opdager en hund, der sidder og bjeffer i flere timer, mens jeg har været væk. Fordi der er jo sjovt nok. Der er jo sjovt nok andre mennesker, der bor der, ikke også? De skal sgu også have lov at være der. De betaler lige så meget husleje, og man kan ende med at blive smidt ud på grund af sådan noget. Så det er jo fuldstændig lortedyr. Så bliver man sgu lidt kaldt på det. Nå. Vi ses. Vi skal lige have lavet en ordentlig slutning for helvede. Yes. Jeg er på vej ind for at skal skille en buff ud. Vi ses. Hej på dig. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den lejre i munden og hold den flyvende. Vi ses.